startede faktisk sådan her for et lille år tid siden, da vi havde et bestyrelsesmøde, og Peter han kom med vild blik i øjet. Og sagt, at han havde haft en samtale med Sabrina, og hun havde mulighed for at arrangere en Gaia-smagning. Jeg synes, at det lød forfærdeligt spændende, så det fik han jo lov til at gå videre med. Så på et tidspunkt så kom han tilbage med et oplæg til, hvordan smagningen skulle foregå, og hvad den kom til at koste. Jeg tror, den, der blev mest bleg i bestyrelsen, det var vores kære kasserer. Han så allerede halvdelen af egenkapitalen for os ud af kassen. Men Peter, han lod sig ikke stoppe. Han er en ihærdig mand og meget vedholdende. Og sammen med Sabrina og Pierre Dupont har de været i stand til at skrue den her smagning sammen i dag, som vi ser meget frem til. Og som I også kan forstå af vores hjemmeside, jamen det, som der bliver taget for den her smagning i dag, er rørende billigt i forhold til, hvad en Gaia-smagning helst vil blive op i. Og så har vi lavet, vi plejer at have hver vores kongesmagning, så vi kan få vin og forskellige smagninger. Og det har vi også lavet lidt om på i år. Vi har valgt at tage et souvenir. Nu hvor vi har også nogle fine vine. Der er kun til 4 vine, men I kan dele det lidt op, hvis I har en dyre på jer. Så er det i hvert fald plads til 8 vine, I kan notere på. Men det var mere, så I også vidste lidt om, hvad der foregik på skolen nu om dagen, hvad man skal bedømme og hvad man skal smage. Druesammensætningen er cirka 55